Okay, vigtig, vigtig, vigtig video i dag. Det her, det var en af de ting, der gav mig den her mind-blown effekt, dengang jeg opdagede det for et par år tilbage. Og det var altså dengang, hvor jeg ikke var særlig god til noget som helst med alt det med kvinder og flirting og dating generelt. Hej, og rigtig hjertelig velkommen til dig her på kanalen. Hvis du er ny her, så er mit navn Christian, jeg er dating coach, og jeg har den her kanal af Box of Matches her, hvor jeg hjælper mænd med deres datingliv og til at blive en, hvad kan man sige, bedre og mere attraktiv version af dem selv. Super fedt, du lige kigger forbi. Så, som jeg sagde, så er det her en enorm vigtig ting for dig som mand at vide, hvis du gerne vil blive bedre til at snakke med kvinder ude i både i byen og på gaden, eller hvor du nu møder dem henne af. I dag, der vil jeg nemlig gerne snakke med dig om alle de her bitte små signaler, som kvinder de rent faktisk sender ud til os mænd. Og det er vigtigt, at vi forstår dem, fordi der er nogle af de her signaler, der faktisk direkte siger hej. Kom lige herover og sig hej til mig. Vi vil faktisk gerne snakke med dig. Der er et begreb, som egentlig er en forkortelse, som vi har opfundet helt tilbage i de gode gamle pick-up dage. Og det er en IOI, som står for Indicator of Interest. Husk på det, for jeg kommer i hele videoen til at referere til en IOI fra nu af. Det her med at kende til nogle af de allermest almindelige IOIs, som kvinden kan sende dig for at komme i kontakt med, og kan gøre så uendelig meget for dig og dit game ude i byen. Jeg har selv haft klienter, der efter jeg har lært lidt om det her koncept omkring IOIs, har sagt, wow, hvorfor har jeg ikke vidst noget som helst om det her før? Det er jo lidt ligesom at bruge snydekoder i det virkelige liv. Og det er faktisk rigtigt nok, det er ligesom at bruge snydekoder, fordi du skyder en direkte genvej, når du altså lærer at spotte og agere på de her IOIs, som en kvinde hun sender dig. Og måske du faktisk også allerede nu kan genkende til nogle af alle de her IOIs, som jeg vil fortælle lidt om her i videoen. Altså noget, du måske har oplevet i byen før, uden at have vidst eller bemærket det, og egentlig tænkt, du har egentlig bare tænkt, hvorfor fanden sad kvinden egentlig gjorde alt det, der hun gjorde, eller så har du overhovedet ikke tænkt over det. Så lad os hoppe direkte ud i en IOI, altså en Indicator of Interest. Det er et signal, som kvinden hun kan sende til dig for ligesom at vise, det er okay, du kommer hen og snakker med hende. Hun signalerer ligesom, jeg synes, du ser spændende ud, jeg synes, du ser sød ud eller tiltrækkende ud. Kom over og sig hej til mig. Fordi lad os lige prøve at forestille os et sikkert meget velkendt scenarie for de fleste af os mænd. Du står ude i byen sammen med gutterne, og I er selvfølgelig i fuld gang med at tømme baren for diverse lækre væsker, du nu har at byde på. Og pludselig så ser du en rigtig sød udseende og smuk kvinde, som du rigtig gerne vil i snakke med. Og så kommer alle de her tanker farende om, hvad nu hvis jeg faktisk går over og snakker med hende, hvis jeg går over, og hvad nu hvis hun bare griner af mig? Og tænk, hvis hendes veninder de også griner af mig. Ja, det er ikke så godt. Og så griner mine kammerater også, når jeg kommer tilbage, og fordi jeg fejlede, og jeg ikke kommer ordentligt i kontakt med hende pigen der. Ej, det bliver ikke særlig sjovt. Og tænk, hvis jeg egentlig går derover, og hun ikke engang vil snakke med mig, og hun bare ignorerer mig, og jeg bare står der helt alene, og alle i natklubben, de kigger helt sikkert også på mig, og bare griner. Ej, det må vi heller undgå. Lyder det her bare nogenlunde bekendt for dig? Det her med alle de tanker om, hvad der faktisk er gået galt, hvis du tager dig sammen og går op til hende og siger hej. Fordi faktisk så vil de fleste af de her ting aldrig nogensinde komme til at ske, men lad det nu ligge. Problemet det er, at enormt mange mænd de lader sådan nogle chancer her gå til spilde, fordi vi tænker på alle de mulige frygtelige scenarier, der kunne ske, hvis vi gik over og sagde hej til hende. Og det sker jo ikke. Men hvad vil der egentlig ske med dit approach til hende, altså når du går op til hende? Hvis du faktisk allerede ved, at hun gerne vil snakke med dig, fordi du har aflæst de her signaler, hun sender til dig, jamen, så er du sikker på, at du ikke får en afvisning, og så tør du helt sikkert også gøre noget mere og faktisk bare gå over og sige hej til hende. Det hele det handler bare om, at du skal lære at afkode og forstå alle de her små signaler, som rigtig mange kvinder de sender ud i byen. Helt personligt så havde jeg selv aldrig nogensinde kunne forstå alle de her signaler, før jeg decideret lærte, hvad en IOI var. Men da jeg først fandt ud af, hvad det egentlig var, og hvordan man ligesom kunne bruge dem, så eksploderede mit game faktisk. Og det er præcis det, jeg gerne vil gå i dybden med her, så du kan gøre præcis det samme. Så hvilke IOIs er der egentlig? Der er en hel del forskellige selvfølgelig, men her kommer altså lige fire IOIs, som er, hvad kan man sige, de mest almindelige, som du skal være særlig opmærksom på. Den første IOI, det er øjenkontakt. Så hvis du er inde på en bar eller ude i byen, og du gentagne gange for inden for relativt kort tid selvfølgelig, får øjenkontakt med en pige, så kan det godt være en IOI. For eksempel, hvis hun står og snakker med et par veninder, og mens hun snakker, så glider hendes øjne lige over på dig, og jeres øjne mødes, og så holder hun øjenkontakten lidt længere, end man normalt måske ville have gjort, imens hun stadigvæk snakker videre med hendes veninder, og så lader hun lige øjnene glide tilbage til veninden. Og det er selvfølgelig vigtigt, at når hun går efter øjenkontakten, at du så også holder øjenkontakten med hende. Og hold den stærk. Ikke sådan et psykopat blik, men hold en god,
stærk øjenkontakt. Det er så uendelig vigtigt for dig som mand, at du kan det, fordi kvinder de elsker en mand med god øjenkontakt. Og hvorfor? De signalerer selvtillid. Nå, men hvis hun altså er lidt interesseret i dig, så vil hun meget kort tid efter jeres første øjenkontakt prøve at søge øjenkontakt med dig en gang til og holde den på helt samme måde. Og det kan altså også være, der kommer et lille smil med ind over. Og så kigger hun selvfølgelig tilbage på veninden og snakker videre. Bum! Nu er hendes arbejde gjort. Hun har igennem sine signaler, sit kropssprog, altså øjenkontakten, ligesom lader dig vide, at hun synes, du ser ret interessant ud, og nu må du så gerne lige få taget dig sammen, makker, og lige spacere over og sige hej til hende. Og så er det jo det her, det kommer med, at du skal tage dig sammen og så sige hold my beer til vennerne, og så gå over for at sige hej til hende. Og det her, det er klassisk IY. Men læg mærke til, hvor lidt der faktisk bliver gjort fra hendes side af. Måske er det i alt sammenlagt 10-15 sekunders øjenkontakt. Og det er det. Og nu er det så din tur. Dengang jeg selv gik enormt meget i byen, der var øjenkontakt altid det min allerbedste våben. Og specielt efter jeg lærte at holde den her gode, stærke øjenkontakt, der udstrålede selvsikkerhed, så blev det så uendelig meget nemmere for dig. Så øv dig lige lidt på det. Fordi i princippet skulle jeg jo bare kigge efter en pige, jeg synes der så ret interessant ud, skulle få øjenkontakt med en, og på den måde, så kunne jeg ligesom måle, om hun egentlig var interesseret i mig. Og hvis hun så gav en IOI, øjenkontakt tilbage, så galopperede jeg altså straks over til hende, for ligesom at åbne samtale op med hende. Andre gange, så kunne jeg så ikke få øjenkontakt med hende. Og så kunne jeg godt mærke, at der var en lille smule mere modstand. Det var lidt sværere for mig at tage mig selv sammen og gå over og så sige hej til hende. Og det var altså specielt i starten. Der var det enormt svært bare gå over og sige hej til en eller anden helt fremmed kvinde. Fordi man tænker jo over alle de her måder, det faktisk kunne gå galt på, som jeg snakkede om lige før. Og jo, det ville jo helt sikkert også være federe, hvis hun nogle gange bare kom over for at sige hej. Og det sker altså også. Men husk på, at kvinder de har ofte mere på spil, end vi mænd har, når det kommer til at blive afvist. Det er dobbelt så slemt for en kvinde at blive afvist, som det er for os mænd. Og det er selvfølgelig meget sort-hvid sat op, og det kommer jeg til at lave en anden video på et senere tidspunkt. I kvindernes øjne der er det altså også meget maskulin. Det er dig som mænd, der tager initiativ til at gå over for at sige hej. Fordi det udstråler sgu selvtillid, det her med, at du går tværs igennem klubben, som er propfyldt, og alle kigger jo, det gør de ikke, bare for at komme over og sige hej til hende. Sådan er det bare. Og hurra for ligestilling. Men det er også dem, at vi slet ikke skal ind på her, for det tør jeg ikke. Så videre til næste IY. Og før vi lige tager den næste IY, så vil jeg lige sige tusind tak for, at du ser med her. Og tak fordi du har smidt et like på videoen. Og tak fordi, at du subscriber på min kanal, for ligesom at holde opdateret over alle de her nye videoer, jeg smider op hver eneste uge, så du kan få boostet dit datingliv. Mange tak. Mange tak og mange tak. Den næste IOI, det er lidt ligesom den første, og i mange tilfælde, så kan det faktisk være en tilføjelse til en anden IOI, som for eksempel øjenkontakt. Og det er jo som sidder og begynder at lege lidt med sit hår. Hvis en kvinde er interesseret i dig, så vil hun gerne vise sig lidt frem for dig. Og det gør hun endda nogle gange sådan lidt ubelidst, ved at sidde og puffe op i sit hår, eller lege med det, sno det omkring fingrene. Og det kan både være, hvis I endnu ikke snakker sammen, eller hvis I allerede er i gang med en samtale. Hvis I endnu ikke er faldet i snak, så sidder hun igen, typisk snakker med en veninde, så får hun øjenkontakt med dig, hun holder øjenkontakten, så vender hun hovedet sådan lidt til siden, og så puffer hun lidt op i sit hår homme bagved, leger med det, sætter det lidt bag øret, og det er altså en klokkeklar IY. Det siger lidt, se hvor godt jeg har set ud, se hvor godt mit hår ser ud. Og jo, altså der er jo også nogle gange, hvor hun bare retter for sit hår, fordi det lige sad lidt vildt eller lidt skævt osv. Og det er jo så her, det skal være op til dig ligesom at vurdere, jamen har hun allerede givet øjenkontakt, har måske smilet lidt til dig, fordi hvis hun så sidder og leger med det, så er det altså en IOI. Og det gælder altså også, hvis hun konstant sidder og rykker sådan lidt på sig, hvis hun sidder og fidler med hænderne, eller det er sådan lidt nervøsitet, eller hun er sådan lidt overfor dig, sådan en lille pige generet-agtig. Det kan kvinder godt lide at gøre, men det er altså op til dig at kunne læse de her signaler. Og det er rigtig svært nogle gange, så øv dig på det. Og den tredje IOI, det er, hvis hun sådan helt tilfældigt begynder at befinde sig nærmere og nærmere, altså tættere og tættere på dig, og lige pludselig, så kan det være, hun står lige bag dig. Og det her, det er altså en klassiker. Hvis I for eksempel har haft øjenkontakt tidligere, og ingen af jer faktisk rigtig fik gjort noget ved det, så kan en kvinde begynde helt tilfældigt sådan inde på klubben og cirkulere rundt omkring dig, og så komme tættere og tættere på dig, indtil hun faktisk kan stå lige bag dig. Selvfølgelig oftest med ryggen til, og i snak med en veninde eller to, eller så står hun og danser med dem. Det hun gør her, det er, at hun venter på, at du så skal tage dig sammen, at du som mænd skal tage dig sammen. Vente om, og så sige hej til hende, og hun prøver faktisk bare at hjælpe dig her ved at stå meget tæt på dig, sådan for at gøre det nemmere. Og I behøver altså heller ikke have haft øjenkontakt, for at hun ligesom skal lave den her IOI. Fordi hvad nu, hvis du for eksempel har siddet i meget tæt samtale med gutterne, eller du har siddet og kigget ned i et fadølskrus hele aftenen, og haft sindssygt meget fokus på den her øl eller samtalen, så kan det være, at du ikke har set hende.
Og hvad kan hun så gøre? Jamen, som hun skulle nærme sig for ligesom at sige, her er jeg, se mig og sig hej til mig. Og det er selvfølgelig her, at du springer til og åbner en samtale op med hende med det samme, fordi her har hun gjort rigtig meget forarbejde. Så bare se at komme i gang. Jeg har selv prøvet det her enormt mange gange, hvor jeg sad i ivrig snak med gutterne eller en anden kvinde endda, og lige pludselig så står der en pige bag mig, sådan helt tilfældigt, og danser frem og tilbage og prøver at sende lidt småsignaler til mig. Og nogle gange så kan de også godt blive lidt småaggressive, sådan lige og helt tilfældigt komme til at støde ind i mig bagfra. Og det er jo her, det er så oplagt bare at vende sig om og så sige, sig mig, står du bare der og bumper ind i mig, helt uden at sige hej frøken. Det går ikke. Eller du kan altså ikke bare stå der og danse sådan der, uden at sige hej til mig, unge dame. Kan du så sige pæn goddag? Og du skal selvfølgelig huske at sige det her med et stort og smørret smil på munden. Det er det, hun har ventet på, og det udstråler altså også selvtillid. Den fjerde IOI, hun kan sende, det er en af de mest åbenlyse. Et smil. Den burde alle kraftedeme kunne læse, uanset hvem du er. Men alligevel så kender jeg jo godt følelsen af, at selv efter hun har sendt mig et smil, så krævede det i starten rigtig meget for mig, at jeg ligesom tog mig sammen og traskede over til hende for at sige hej. Men helt ærligt, hvis en sød pige, hun smiler til dig, og hun holder øjenkontakten, så kan du næsten ikke få en større og mere åbenlys invitation til at komme over til hende og sige hej. Det eneste det kræver, det er, at du faktisk også tør at gøre det. Men, nu skal du også passe på her. Fordi kig efter den type smil, hun giver dig. Hvis I bare har haft øjenkontakt et meget kort sekund, og hun bare giver dig sådan en lille stift smil, og så kigger væk, så kan det også være, at hun ikke er interesseret. Hun er bare høflig, fordi jeres øjne tilfældigvis mødes, og hun smiler videre. Det skal være lidt længere og lidt mere intens øjenkontakt. Og et lidt varmt eller lidt kæk smil fra en lille sødt smil. Fordi hvis hun bare er høflig, og så kigger hurtigt væk igen, og aldrig nogensinde kigger på dig igen derefter, så er det altså fordi, hun ikke er interesseret, eller hun har en kæreste. Så nemt er IOIs altså heller ikke, men det sagde jeg heller ikke noget som helst om. Det vil være. Og til sidst, så vil jeg gerne snakke med dig om, hvordan du faktisk kan få flere IOIs fra kvinderne, når du er ude i byen, eller hvor du nu møder kvinder. Fordi sjov nok, så handler alt det her om, hvordan du bærer dig selv, hvad du udstråler, og hvordan du ser ud. Fordi kort sagt, så kan kvinder godt lide en selvsikker mand, der har styr på sit shit, og han udstråler det. Det er vigtigt. Så når du går i byen, så hop i et sæt tøj, som sidder godt på dig, der sidder tæt, der udstråler selvsikkerhed, og selvfølgelig virkelig ser godt ud på dig. Drop den der helt kedelige t-shirt, nu sidder jeg selvfølgelig selv i en. Hop i en skjorte, der er slim fit. Fit is king. Fordi en skjorte, når du går ud i byen, den udstråler maskulinitet og modenhed, og så hop samtidig nogle fede jeans, nogle flotte bukser, der sidder godt til, og så lad de der mudrede, gamle, slitte sneakers ligge derhjemme, og hop i en flot sko eller i en fed, stilet støvle. Og sidst men ikke mindst, så husk lige at sætte håret ordentligt op, hold skægget nogenlunde godt trimmet, og så klask et flot ur på armen. Husk deodoranten og et lille bitte skvæt parfume på. Ikke de der 4-5 kæmpe store sprøjt, som man nogle gange ser folk gøre. Det er simpelthen for meget med så tung en parfumeduft der. Altså det er ligesom at gå ind i en mur. Fordi hvad sker der så, når du egentlig hopper i sådan et sæt tøj her? For det første, jamen, så viser du til omverdenen, at du tænker over tingene, fordi du har et flot sæt tøj på, der er godt sammensat. Og det behøver altså ikke være et eller andet vældig dyrt og stift jakkesæt eller dyre varemærker. Kvinderne, de lægger bare mærke til, at du har styr på stilen, og ergo, så er du også styr på andre ting i dit liv. Og det er ret vigtigt for en kvinde. Og så for det andet, jamen, i og med, hvis du er klædt godt, så vil du helt sikkert selv føle dig bedre tilpas, fordi du ved, at du ser godt ud. Og det kan altså godt være en kæmpe stor game changer for dig. Fordi hvad sker der, hvis du ved, at du ser godt ud, så udstråler du det fandme også. Det kender du helt sikkert godt selv. Og det kan nemlig ses på dig, og det bliver kvinder tiltrukket af. Du skal selvfølgelig omvendt heller ikke udstråle, at du har så meget selvtillid, at du kunne kickstarte en hel planet på det alene. Men hvis du er tilpas med, hvem du er og hvordan du ser ud og dit game, jamen, så vil du fra nu af få nogle helt andre og federe byture. Og det var præcis alt det her, der skete for mig. Så mit bedste råd til dig, det er, lær alle de her IOIs uden at det er altså kun fire, og begynd at kigge efter dem i byen. Og når du så spotter dem, jamen, så gå over til hende, gå over og sige hej, gå over og åbne samtalen op. Det er faktisk ikke så svært eller farligt, som du måske går og tror. Og så husk også lige på, at så meget har du faktisk heller ikke at tabe. Og jo, det kan da være ærgerligt at blive afvist i en situation. Hvis du bare tænker pyt, og så går videre, altså, så er der ikke så meget at komme ud efter. Jeg er blevet afvist så sindssygt mange gange i byen, engang jeg skulle lære det hele. Og det var da frygteligt i starten. Men pyt, jeg overkom det, videre, næste. Så længe man bare lærer hver eneste gang. Fordi hvis du lærer, så vil du også blive langt mindre nervøs hver eneste gang, du går i byen. Og så vil du helt automatisk komme til at snakke med flere kvinder. Og husk, hvis du synes godt om den her video her, og den gav dig noget værdi og nogle indsigter, så vil jeg blive så glad, hvis du smed et like og så et subscribe. Fordi så kan jeg bare se, at de her videoer de er relevante for dig, der sidder derude. Og så bliver jeg altså ved med at lave flere af de her videoer i fremtiden om flere af de her emner. Og
Hvis du sidder derude og faktisk gerne vil gøre noget markant ved dit datingliv, men du måske synes, det er lidt uoverskueligt, eller du simpelthen ikke ved, hvor du skal starte, eller hvordan du skal gribe det hele andet her, og komme ordentligt ind på datingmarkedet her i 2020, så tag lidt kig på mit dating mentorprogram, hvor jeg ligesom går ind og bliver din private coach og hjælper, hvor jeg så på 10 uger netop går i dybden og hjælper dig med at blive den bedste og mest attraktive version af dig selv, så du kan møde, tiltrække og date din kommende drømmepartner, eller få en masse gode oplevelser ud i fremtiden. Du kan læse mere om mit mentorship på min hjemmeside, boxofmatches.com, eller send mig en mail på contact@boxofmatches.com, så tager vi et helt gratis og uforpligtende kald om, jamen, hvor er du nu, og hvad vil du egentlig gerne forbedre dig på, hvor vil du gerne hen, og hvordan kan du opnå præcis det. Og ellers, så ses vi bare i den næste video.